Goddag alle sammen, Brise her. Velkommen til endnu en video her på YouTube-kanalen. Og velkommen til endnu en video i min serie Kan X spille fodbold? Hvor jeg i dag har besøg af to veninder, de er faktisk bedste veninder. Og som I nok ved, så skal Danmark til VM, og det her det er VM-bolden. Men hvor meget ved de to bedste veninder egentlig om fodbold? Og ved de, at det her det er VM-bolden? Det finder vi ud af i dag. Så tag godt imod YouTuberen. Sofia. Og tag godt imod Instagrammeren. Oh, Melissa! Er I klar? Ja. Så klar. Har I spillet meget fodbold før? Nej, nej, overhovedet ikke. Hvor meget ved I egentlig om fodbold? Jeg ved, at der er 2 mål. Og jeg ved, okay, at der er... Super, super. Jeg ved, der er forsvar, der er midtbaner, der er angreb og sådan noget der. Ved I, hvad det her er for en bold? Det er en helt speciel bold. Ja, det er en fodbold, det er det her. Det er fra et specielt kop. Okay, hvilket kop? Russia Cup. Russia, det står på den. Nej, hvor du Men ved du, hvad Russia Cup er? Nej. I ved godt, at Danmark skal med til VM, ikke? Jo, ja. Ja. Det sagde min mor godt, ja. Og hvor skal VM afholdes? I Rusland. Lige præcis. Så det er faktisk VM-bolden. Det er den officielle VM-bold. Og den får I lov til at spille med. Ej, hvor nice. Jeg føler mig meget beæret. Ja. Jeg tænker, I skal dysse lidt mod hinanden. Ja. Der kommer nogle udfordringer undervejs. Fodbold, der skal man drible. Man skal kunne jonglere. Og man skal kunne sparke på mål. Så de tre ting, vi skal igennem. Så vi starter med at jonglere. Ja. I får 5 forsøg hver. Den, der får flest jongleringer, vinder. Hvem vil starte? Er det sten, slags, papir, eller nej. Vinderen bestemmer? Sten, slags, papir. Åh, okay. Sten, slags, papir. Sten, slags, papir. Nej, nu må I stoppe nu. Sten, slags, papir. Nej. Hvad, vi skal aftale, hvem der tager hvad nu? Sten, slags, papir. Jeg starter. Okay, godt. Jeg simpelthen bestemmer, at Melisa, hun starter. 5 forsøg. Hey! Åh, det var da meget godt. Ja, godt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, igen! Ej, Ravn! Jeg har prøvet mig før! Det er sgu da meget sjovt, det her. Højere. 1, 2, 3, 4. Lina, I der har spillet fodbold før. 10, 11, 12, 13. Hvad sker der, mand? Det er sygt godt, jo. Det er en god konkurrence, det her. Det er ikke fair, det her. Vi skal tænke på, at I skal igennem 3 udfordringer. Ja, så den her, den taber jeg. Så kan du stadig vinde. Ej, okay. Nej. Tro på dig selv, du er ikke klar. Tro på mig selv. Nej. Nej. Jeg tror, vi blev 13 det sidste, efter de 13. 13, det er så mange. Hvis jeg kommer over 5, så jubler jeg. Altså, og det mener jeg helt. Så er det en sejr for dig. Det her, det er mere en komedieshow, end det er fodbold, det her. Ja! Fire, det er godt! Ej, jeg kan ikke. Sofia! Okay, du får den her, okay? Du vandt! Melissa, du får en high five, du vinder selv. 1-0 til Melissa. Straffe. 5 skud hver. Den, der scorer flest, vinder. Ja. Hvem starter? Vinderen starter. Normalt så er det taberen, der starter, men... Ja, er det, så er det taberen. Okay, så starter. Vi skal se, hvad du kan. Jeg går på mål. Kom, synes. Ej, jeg har ikke skudt til en bold i flere år. Ej. Jo, det er okay. Kom så, Melissa. Det er meningen, vi skal vinde over ham. Ja, ja, det gør vi også. Hvordan? Hvad gik du i stort der, eller hvad? Okay. Ej, det var tæt! Det var godt sparket også. We're gonna do it again. Altså, nu har vi sparket 4 skud samme sted. Jeg var tæt på den her gang, det skal jeg bare ramme. Nu rammer du i. Ej, du må lige være på det der stolpe. Det var godt sparket, det der. Det kom ikke ind i mål, jo. Vi overrasker. Den er tilbage! Nej! Hvordan kan jeg ramme der igen? Hvordan kan jeg starte sådan helt dernede, og så kan jeg starte helt der? Jamen, så skal man skyde med venstre, jo. Det kan jeg ikke finde ud af. Oh!
Stillingen er 1-1. Score Melissa nu, så vinder hun. Du får nummer 2. Hey. Den er grebet ud. Det blev 1-1, selvom du havde et par gode skud over mål. Jeg tror faktisk, den ene snitter overlægger. Det er faktisk meget imponerende. Du var bare stensikker. Spark i den samme side hver gang. Det gjorde det lidt nemt for mig. Du snød mig til at starte med, men de fire andre spark. Det var næsten samme sted. Men det betyder, at vi skal ud i en sudden death. Ved I, hvad det er? Ikke helt sikkert. Hvis I ikke ved det derude, så er det, hvor den ene skyder, brænder personen, og den næste scorer, jamen så vinder den person, der har scoret. Så man har egentlig bare et spark hver, indtil en er scorer, og den anden brænder. Okay. Men for at gøre det lidt nemmere for jer, så tænker jeg, I får lov til at dyse mod hinanden. Det vil sige, jeg går ikke i mål, I skifter til at gå i mål. Så I både sparker og målmand. Okay? Jeg kommer til at skyde så hårdt, du bliver til at holde dig væk fra bolden. Altså, jeg mener det, pas på. Sofie, hun går efter sejren, der er ikke nogen tvivl der. Hvad var det, dreng? Har du mål? Ja! Ja! Er du klar? Så Melissa. Det betyder så, at de skal sparke igen. De skal ud begge to. De skal sparke igen. Der er en, der skal brænde. Må jeg godt få gang? Ej, det er en gang! Ej, det er en gang! Ej, der er en knogler, inden jeg går herfra. Ja, der er noget, der er noget! Ja, der er noget, der er noget! Det betyder, at Sofia hun vinder anden runde, og det betyder så, at vi skal ud i den afgørende. Vi skal ud i den afgørende nu! Hvordan er I til at drible med en fodbold? Elendig. Ja. Jeg tror ikke, man kan være dårligere, faktisk. Tredje og den sidste udfordring, det er en drible konkurrence. Når jeg siger drible, så er det ikke fordi, I skal lave finter. I må selv bestemme, hvordan I får bolden ud. Jeg kommer til at stå herude som en slags kegle. I skal rundt om mig. Og hele vejen tilbage igen. En forbi stregen her. Når jeg er ved stregen her, så må I sparke den ind i mål. Den, der først får den ind i mål, vinder. Og hvad der sker ude ved mig, det er helt op til jer. I må slås, I må sparke en bold væk. I må gøre lige præcis, hvad I har lyst til. I skal have en bold hver. Okay. Hvem vil have hvilken? Den er mere brugt. Det er en god ting. Det kan også være forbrugt. Nej. Så er kejlen klar. De skal egentlig bare rundt om mig. Hele vejen tilbage igen, ned og sparke den ind i målet. Den, der først får den ind, vinder. Er I klar? 3, 2, 1, kør! Det er langt vej her. Ej! Wow! Ej, okay. Du er skudt! Det havde faktisk været rødt kort, hvis du var normalt fodbold, det der. Men I er jo ikke færdige nu. Så I starter nu at vinde? I princippet er du kan nå at få en sejr. Nu skal I dysse mod mig. Okay, tilsammen slå mig. Normalt spiller man 1 mod 1, men I får lov til at spille 2 mod 1. Så vi legner en lille bane op, så det er 2 mod mig. Ja. Og jeg skulle til at sige, alle knep gælder nu. Jeg ved ikke, hvad I kan finde på, men vi får se. Så har vi legnet banen op. Der er et mål heroppe. Og så har vi også et mål hernede. Jeg tænker, I får det store, nu jeg er selv. Ej, sæt. Det er jeg glad for. I vil gerne have det store? Ja. Nej, vi vil ikke have det store. Vi vil gerne have det lille, det er fint nok. Så I mener, jeg skal have det store med jer selv? Ja. Fordi at du er lidt større, ikke? Ja. Okay, jeg tager det store så. Ja, okay. Det er derfor. Så får I det små, og vi spiller til 5 mål. Okay. Normalt så spiller vi 3 kampe, og hvis man laver en tunnel, så har man vundet kampen. Men jeg tænker bare, vi spiller bare til 5 mål, så er der ikke noget med tunneller. Oh. Altså det er selvfølgelig flot, hvis I kan lave en tunnel. Ja. Lige diskutere om det måske. Så kan vi diskutere, ja. Okay. Så diskuterer vi lige. Er I klar? Vil I så også starte? Vi starter. Ja. I får lov til at starte, I får et lille mål. Altså, må der jeg have en anden bold? Ej, jeg driller. Det må jeg også. Du kører forsvar, okay? Jeg ved ikke, hvad forsvar. Forsvar, det betyder, at du passer på mål. Jeg passer på mål. Vi går efter løgn. You know, the balls. Okay? Og så skyder vi bare direkte ind. Ja. Okay, hold mig der. Okay. Så skyder vi bare. Okay, klar. Go. Nej, går vi bare i gang nu? Ja. Skyder vi bare. Så bytter vi. Kom nu, Melissa. Jeg kaster. Ham. Nej, nej. Der var to tunneller. Stop! Ja, der er to tunneller! Det gør, vi ikke spiller med tunnel. Du kører forsvar. Jamen, det gjorde jeg vist også før, men det gjorde jeg ikke alligevel, hva? Ej, det er hårdt at spille fodbold. Det bliver roligt. Ja! 1-1.
Er I klar? Er det ikke irriterende? Nej! Man! Du får målet! Yes! Jeg laver tunnel på dig! Nej, tak! I går til den, I kan godt lide. Det kommer ikke. Undskyld, undskyld! Der er frispark! Er det ikke irriterende? Ej! Du irriterer mig! Ej, pas ikke! Ja! 2-1! Nej, 2-2! Der er halvleg, betyder ikke pause! Bagved ved mig! Bagved! Bagved! Der er vildt god ting her. Nej! Vil I så ikke lade ham sko? Du tager min sko af. Tænker vi bytter bold. Der står 3-2 til mig. Væk med den her. Ind med VM-bolden. Damer, I får den. VM verdensmestre. Det var farfar, der angreb. Jeg ved ikke, hvad noget af det er stadig. Oh, shit! Hvad er det der? Du må ikke sparke efter mig. Hvad er det med mine? Ej, jeg skal ikke sparke dig. Ej, ej! Ej, jeg får ondt! Jeg har to fingre lige i brystkassen. Ej, jeg synes først, får han lige kuglerne. Og så bagefter, så tager jeg sådan nærmest nej lige spøvden på. Har du set den her før? Har du set den her? Hvordan gør han det her? Der! Over der! Jeg kan ikke tage det. Hvordan kan det se så nemt ud? Jeg er lidt bange, når du kommer fra du. Ja! Så er det så fucking god! Sådan. Ja, hvad er det for jer? Hun er ved at være træt nu. Sofie, er du så om at hjælpe hende? Ja. Må man ikke godt tage bånden i hænderne? Ej, jeg tager. Hvordan kan han det der? Så kom vi til vejs ende. Ja. Ikke mere fodbold. Jo. Ikke med dem. Det gik da meget godt, gjorde det ikke? Altså, jeg synes, det var klart meget godt. Altså, jeg scorede på dig, hvad jeg kan. Du scorede 3-0. Melissa vinder 2-1 i duellen. Jeg vinder sejren til sidst. Så det blev sådan en lille blanding af hele. Alle vand i noget, kan man godt sige. Jeg vil sige tusind tak, fordi I var med. I får lige en hånd her hver. Og hvis I kunne tænke jer at se mere til de to tøser, så kan I gå ind på Instagram. Der kan I følge Melissa. I går på YouTube, der kan I følge med i, hvad Sofia hun går og laver. Der er link nede i beskrivelsen. Der står du her, og så er der link nede i beskrivelsen. Husk selvfølgelig også at abonnere på kanalen, hvis I er nye. Hvor mange likes skal videoen høre på? 2.000. Ja. Kom op på 2.000, ja. Så laver vi en rematch en dag. Så laver vi en rematch. Så vinder jeg. Så vinder jeg. Ja. Så vinder vi. Så bliver vinder jeg. Så vinder vi. En reel rematch, hvis videoen kommer op på 2.000 likes. Ja. Så like videoen, og ellers så håber I bare, I har nydt den. Og får en fantastisk dag, og så ses vi bare i min næste video.